Hej så, velkommen til endnu en lækker vis min kanal. I dag, gutter, der er simpelthen 30-0 rewards. Dem har jeg glædet mig til. Det har været en tid siden, at jeg fik 30-0, så det er fantastisk at være back on track. Som I kan se, så har jeg fået en 250 kroner på kontoen. Flækker ind. Det er konge, konge, konge. Og vi skal simpelthen bare ind og åbne en masse lækre pakker. Men inden der kigger vi lige hurtigt på holdet, vi kan få her. Det er altså et ikke så vanvittigt hold, faktisk. Man kunne overveje at gemme pakkerne til næste uge, men der er ESU-blikker næste uge, og jeg vil gerne lige have en eller to gode subs, så ja, jeg skal lige have skrabet nogle coins sammen, selvom jeg måske godt kunne tjene mere ved at vente, men Dan Angulan, det er en små 200, rimelig udmærket. Han, i hvert fald husk sidste år, der havde han 3-4 inform, så han var fuldstændig sindssygt sidste år. Han har åbenbart ikke været så brandvarm i år, men ja, 6 visuated, næsten 80 i alt, rimelig stabil kort, går for 180, ikke så meget, men det er okay. Og Block går faktisk for lidt mindre, selvom han har været 5 højere rating. Han har altså 91, og han går kun for lidt over, ja, omkring de 150, så det kunne være bedre. Og ellers så er der faktisk ikke rigtig nogen. Han går for omkring de 80-90, men ja, hvad med Marquinhos måske? Okay, jeg troede, det gik for 62, men måske en 80 også der. Ellers så er der faktisk ikke nogen. Så man kan faktisk virkelig godt at være uheldig at få en decideret skraldepakke. Men jeg kunne lige for hurtigt at få en update på hold her, så kan vi se. Det jeg gerne vil have forbedret, det er måske en nemmer her, Team of the Year. Der mangler så 5 mil, det er så også det, der er problemet. Og hvorfor er det? Nå, det er fordi, de byttede rundt her. MVP havde jeg ikke lige ordentligt min. Anyways. Vi vil gerne have, jeg vil i hvert fald gerne væk med starteren. Jeg har fortrudt, jeg har brugt flere 100k på ham, fordi jeg synes godt nok, at i forhold til hans stats, der er han virkelig dårlig her. Jeg synes, han er mega sløv. Hans pace, den er virkelig dårlig. Så jeg vil gerne have måske en Rashford her, efter han er blevet 5-star skiller. Det kunne i hvert fald være sindssygt. Så lad os håbe, vi får råd til ham i hvert fald. Jeg tænker bare, at vi fører ind til pakken her, gutter. Ind til player picks først. Dem havde jeg fuldstændig glemt. Dem er der hver gang. Men her, der er det så igen lidt ærgerligt nu, at vi får hele 5. At ja, der ikke er nogen vilde. Sådan en eller anden sindssygt Hazard som sub, eller Rashford eller andet. Men ja, lad os se, hvad det bliver til. Okay, vi tager en Casito her, tror jeg. Ja, det er ikke så prangende det der, men ja, måske kan få en 91 Oblak til noget SPC eller en Angolan. 85 her. Ja, vi kan vel ikke rigtig klage, fordi der er ikke noget fuldstændig mindblowing. Ham igen simpelthen, så har vi en Alvaro, wow. Har vi her, jeg ved det her over, den sidste det er en Oblak, og det her det er en Angolan. Barlow the Legend. Jeg synes, han var så vanvittig nogle år tilbage. Kæft, Barlow har ro. Desværre, så han faldet i kadence, så nu er han, han er sgu ikke så god mere, men han er stadig en legende, synes jeg. Sidste her. Nej, EA, de venter med at give de højt rated spillere til informpakken. Det er jeg 100% sikker på. Men ham her, har vi ikke fået ham en gang, kan jeg ikke lige se. Hvordan tjekker, så jeg kan se, hvem jeg allerede har taget. Jeg er lidt tvivl om, jeg allerede har taget ham her, men det værste er ham og gutter. Har I set ham i virkeligheden? Han er en maskine for Milan. Han har scoret, altså han har næsten et snit på at score et mål per kamp. Det er jo fuldstændig sygt. Fuldstændig sygt. Så ham tager vi. Men det er her, gutter. Det er lige her. Vi får så, det havde helt glemt, for det er så lang tid siden, at jeg er inde i top 10, at vi får så 400k pakker. Så der er altså muligheder for nu, at vi kan få noget, der rykker. Så ja, lad os nu se, gutter. Kom nu. Lad os se, hvilken skinner mest. Ja, den skinner fandme meget. Det er bare Walker. Det er så lang tid siden, at den klinker fod. Davis! Jeg vidste ikke, han fandtes. Jeg har aldrig hørt om ham. Stille og roligt, altså snart der farver på. Det må jeg sige om. Er der farver eller walkout, så er det frisk. En Davis, men han går vel ikke for noget, gør han? Okay, jeg trækker den der hype. Jeg trækker virkelig den der hype tilbage. Det gør jeg sgu nok. Han rører bare så langt bortstand. Og de andre her, de rører også lige så langt bortstand, tænker jeg. Resten, dem fører vi bare til kviksalderland. Farvel. Ej, det var en små 20-30k, det er udmærket.
Men vi skal have en walker. Kom så. Nej. Ingen walker igen. Belgien, hvis han nu bare været walker, der falder ind i skulle til at sige. Det er en vitsel. 85 rated. 85 rated. Og det der, den der små 10k, det tager vi. Det tager vi. Altså det kan man, man bruger sin lille smule. Gud, hvad gør man? Altså seriøst, hvad gør man? Altså skal man lave et eller andet, det er bare sådan noget nosepack og sådan noget, det virker bare ikke, så der med næse så sej. Måske skal vi prøve en peberkværnspack, det har jeg faktisk aldrig prøvet. Eller skal vi gemme den til den store egentlig? Det er det vi gør, vi gemmer den til den store. Så tager vi en sådan her pack. Arbejders Landsbank pack. Kom nu, mand. 3-3 uden walkout. Kom nu, EA, mand. Dårlig pakke igen. Altså, hvad sker der dog, EA? Får man ikke belønninger for 30-0? Er vi klar? Sidste 100k 30-0 pack. Hvad gør man? Nødepak. Nødepak virker heller ikke. Jeg gider ikke se, hvem det er. Werner, ja. Altså, han har fået så mange informs. Kunne det ikke bare lige være en inform i stedet for? Selvom han ikke er på ugen 12. Så igen, stort set rent kvikselv. Lidt ærgerligt, men igen stadig. Når der er så mange på se, jeg havde sikkert 0k, inden jeg startede. Og nu har jeg 300, og de kan ikke alle sammen solgt. Så altså, bare for at få 30-0 eller få endelig top 100, så tjener man altså kassen. Så jeg fortryder, at jeg ikke spiller weekend ikke hver uge. Fordi du tjener virkelig, virkelig mange coins. Så ja, det er i hvert fald worth it at spille Food Champions. Især hvis man ender højt, fordi man får godt nok mange coins ud af det. Men gutter, det er den her. Det er den her, der altså, hvor det virkelig spidser til. Så lad os nu se. Er vi klar? Jeg ved ikke, om jeg får gøre det her, fordi der er ikke noget sygt at få. Men stadig får vi en 1 eller 5, så er det sygt thumbnail. Så vi går for thumbnail. Altså, det skal i det mindste være walkout. Tak. Det er første walkout i mit liv. Kan jeg få en 85 rated? Ah, Marquinhos. Ikke klagedalen. 87 Marquinhos. Så kan der være Nangolan, og han kan... syg dans, mand. Hvis I har en danser sådan, det er sgu da den fedeste indenform at få. Jeg har aldrig nogensinde set en danser sådan der. Fuck, hvor sygt. Men det der kan redde det hele, gutter, det er så, hvis der er en Nainggolan fra Roma. Han kan redde hele æren. Så det er en knap mere, et tryk mere. Ved den anden ende. Seriøst? Hvad går han for? 80. Gud, det kunne så godt være bedre det her. Nainggolan, prøv at tænke, hvor lækkert det havde været. Men jeg tænker bare, de skal bare afsted. Så kan folk byde, hvis de har lyst. Jeg forstår ikke, hvorfor nogen overhovedet gider købe den her. I forhold til normalt, der er næsten ingen forskel. Det er virkelig dårligt kort, men ja. Det er ærgerligt, gutter. Det er 87, det er altså udmærket. Den næst højeste rated, der var på ugen 12. Det kan man sikkert altså klage over, som tænker i forhold til rating i hvert fald. Men ja, gutter, vi fik altså 30-0, og vi fik en... Skal lige gå ud igen her. Vi fik nok en... Det er faktisk lige før, at man får sådan en lille halv million ud af det, selvom man får elendige pakker. Og det synes jeg altså, det er vildt at tænke på, at når man ender top 100, at man får så mange coins ud af det. Stort set hver gang. Så det er i hvert fald worth it at spille, som jeg sagde tidligere, Food Champs hver weekend. Det giver godt nok mange coins, og jeg har allerede godt holdt nu, så ja. Nu skal jeg bare have købt, det kan vi lige se, det kan vi lige hurtigt se på gutter. Jeg vil altså gerne have en Rashford, jeg tror han er så syg. Altså, efter han har fået 5 star, det er jo fuldstændig vanvittigt, så god han er blevet. Skal vi lige prøve at se her. Det kort her, det er jo sygt. Prøv lige at se. Og han koster jo ikke en skid. Jeg kan jo få en indskifter mere.
94 pace, 84 shooting, 85 dribling, og så 5 star, og han er høj også, han kan faktisk godt hit. Så han er en sindssyg sub. Rashford, velkommen til min klub. Og gud, jeg skal regne med at se ham i Superligaen, jeg skal regne med at se ham smadre, når han bliver skiftet ind. Ja. Det var egentlig alt, jeg vil sige, gutter. Det var en fornøjelse igen at lave video for jer. Og så tænker jeg bare, at I skal se med igen i næste uge, hvor Superligaen starter, hvor vi skal i aktion, også fra Brøndby. Vi skal ud og smadre, så ja, jeg håber, at I ser med. Det bliver vanvittigt, og I skal se med, gutter. Det skal I, fordi den her sæson, det bliver endnu vildere end første. Så I skal glæde jer, og så siger jeg bare tak for alt, og så ses vi igen i min næste video.